Marcus. Give me a fist bump. Come on to our ice. Yeah. You okay? Hej Bulldogs fans, vi er på vej ud for at overraske Markus, så følg med og se, hvad der sker. Ved du, hvem det er, du har bag på trøjen? Det er ham her. Hvem er din helt favorit? Din største favorit? Hvem? Heflik. Ja, han er også en god bakke. Kom her. Hvor mange kraft? Ja, så har vi nogle billeder. Frederik og Defli. Så er mig. Vil du gerne have autograf på dem?